Man siger, man kan tage drengen ud af Aalborg, men ikke Aalborg ud af drengen. Vi er taget for det professionelle Køge for at undersøge, om vi kan hjælpe de stakkels AB'er med at huske, hvad de skal have med til kamp, når man tager til pokalkamp på den anden side af sundet. Rød Aalborg. Jeg håber, de spiller lige så dårligt fodbold, som det her smager. Hvor meget kosttilskud skal man have, hvis man skal holde 11 mand kørende? Men vi har noget koffein her. Hvis man ikke er meget for kaffe, så er der selvfølgelig naturligt tilgang til noget energi her. Hjælper det også en til at huske? Til at huske? Er de meget glemsomme? Lidt. Lidt. Ja, jeg kunne egentlig godt tænke mig at se på nogle fodboldstøvler. Er det noget, du kan hjælpe mig med? Vi har masser. Ja, tak. De allerstørste fodboldstøvler, du har. Hvor store skal de være, tænker du? Sådan noget 120. Vi kan godt sige halvdelen. 60. Halvdelen? Der var lidt blandet her. Og størrelse 60, sagde du? Ja. Det er jo faktisk det Jose Kora, så jeg på, er det jo en sådan 63 vil nok være lidt bedre. 63. Er det noget, du kan sende? Ja, ja. Ingen problem. Kosttilskud, fodboldstøvler, t-shirt. Hej, kan du måske hjælpe mig? Ja, jeg kan hjælpe dig. Jamen, jeg har lige en lille udfordring. Kan du hjælpe mig med 11 t-shirts til onsdag? Ja, hvad farve? Hvide, meget hvide. Meget hvide. Sådan noget som det her? Det kan næsten ikke blive for hvidt, hva'? Nej, det kan det ikke. Kan man lave benskinner ud af det der? Nej. Nej? Det tror jeg ikke, man kan. Må jeg lige nappe nogen til min taske? Jeg er i gang med at lave nogle benskinner til ja. AB. Du må få det hele. Nej, tak. Hej. Hej. Velkommen til. Jo, tak. Jeg har nogle hvide t-shirts, men jeg søger lidt nogle Spar Nord-klistermærker. Er det noget, du kan hjælpe mig med? Der er ikke lige umiddelbart på lager her, men jeg kan finde noget andet til dig, hvis du har lyst til det. Jeg tænker på en gang Spar Nord og AB halsterklæder til kampen mod Køge. Kunne det være noget? Sådan her. Det klæder dig rigtig godt. Jo, tak. Det er også min yndlingsfarve. Det er godt, det er jeg glad for. Ja. Nu er tasken pakket og klar til de store Superliga-spillere kommer på besøg fra Nordens Paris. Og vi tager glædeligt imod dem på Capelli Sports Stadion på onsdag kl. 18.